Så er vi ved at lave skumplinte. Her har vi 9 tredele skumplinte, og når vi laver en skumplinte, så laver vi det altid med en støddæmperplade på toppen, for at den giver en hårdhed, når man skal sætte af, og modtageren kan også sidde godt på plinten, hvis man skal modtage. Herover der har vi nogle 4-dele skumplinte, og de er jo lavet på samme måde. Det er bare højden af kassen, der er en 3-del skumplint og en 4-del skumplint er lige store eller lige høje, men de enkelte elementer har forskellige højde i de 2 skumplinter. Så hvis vi går herover, så har vi skåret alt ud på vores skæremaskine, og det er sådan, at her markerer vi, hvad for nogle dele og varenumre de forskellige ting har, hvor der skal et logo, hvor der skal sættes håndtag på, og ja, det gør, at produkterne de er fuldstændig ens hver eneste gang vi laver dem. Så har vi jo symaskinerne, hvor vi har nogen, der sidder og syr, og det er sådan produkterne de bliver til her hos Gymnashop.